Okay, er I så klar til at se mit hus? Her har vi så gang, hvor vi tager vores sko af og sådan noget, og træktøj. Her har vi så vores fælles toilet og bad. Og så prøver vi lige at gå ovenpå, hvor min søster og forældre de sover. Herinde bor min søster Mathilde, som I kan se. Hun har valgt at gemme sig under dynen. Det er så. Og hun er One Direction fan. Så prøver vi lige at gå hen. Her har vi så et strygebræt, jern og toilet. Og herinde har vi min mor og fars soveværelse, hvor de sover og sådan noget. Og herinde, der har vi så min søsters gamle værelse. Og det gider hun ikke have mere, fordi hun er mærkelig. Hvem fanden gider ikke sådan et stort værelse? Så her har vi køkkenet, hvor min mor laver mad for det meste. Der spiser vi aftensmad. Derinde bag døren, der er der et kontor. Der er stuebord. Hej mor. Hej Timby. Hernede er stuen, hvor min far han ligger. Derude er terrassen. Og så går vi her. Der er nogle jakker, som min far han har valgt at hænge op, og mine sko. Vaskerummet. Derud. Mit toilet, hvor jeg puster gris op. Mit værelse, hvor ja, jeg er meget. Og så hvor magien sker. Det var mit hus.